Runde 19 af Superligaen skal til at gå i gang, og der er en masse spændende opgør i den her weekend. Vi starter simpelthen med, at Randers skal spille på hjemmebane imod Lyngby Boldklub. Det, som der var i sidste runde, det var, at Randers vandt 3-1 over i Hvidovre, og FC Nordsjælland vandt 3-2 over Lyngby. Derfor så tror jeg altså også, at Randers tager en sejr den her gang 2-1 over Lyngby. Den næste kamp er Vejle mod Silkeborg, og Vejle de spillede uafgjort med AGF på hjemmebane, hvilket var rigtig stærkt af dem. Og Silkeborg de tabte altså 3-0 på hjemmebane til FC København. Men der er et eller andet, der siger mig, at Silkeborg kommer til at tage den her, men det bliver ikke nemt. Derfor så tror jeg, at de vinder 2-1. Så er der altså Hvidovre mod Viborg, og i sidste runde, ja, der tabte begge de her mandskaber. Jeg tror dog, at Hvidovre de taber endnu en gang, selvom de spiller på hjemmebane. 2-1 til Viborg, tror jeg, kampen ender, fordi at, ja, Hvidovre, de er næsten allerede rykket ned. Der skal et mirakel til, hvis det er, de skal overleve. Så har vi OB mod Brøndby. I sidste runde, der vandt OB altså 2-1 over Viborg, og Brøndby, de vandt 1-0 over FC Midtjylland. Så det er to sejre her, som der skal kæmpe mod hinanden på Odense Stadion. Jeg tror, at Brøndby, de kommer til at vinde 3-1, og det tror jeg, fordi at de har Mathias Kvistgaard og Frederik Alves tilbage, og der er 2.250 Brøndby-fans på Odense Stadion. Jeg tror du ikke, de kan holde buret rent, da OB lige nu er godt spændende, i hvert fald i den runde, der lige har været. Derfor 3-1 til Brøndby. AGF mod FC Midtjylland er den næste kamp. Det er den kamp, som der runder søndagen af. Midtjylland tabte til Brøndby. AGF, de spiller 0-0 i Vejle. Jeg tror, at den her kamp den ender uafgjort 1-1. Den sidste kamp i runde 19 af Superligaen er FCK på hjemmebane imod FC Nordsjælland. Nordsjælland vandt 3-2 over Lyngby, og FCK de vandt stort over Silkeborg med 3-0. FCK på hjemmebane, de er altså bare gode. Det må man bare indrømme. Jeg tror, at de vinder over FC Nordsjælland, og jeg tror, at de gør det rimelig komfortabelt 2-0. Det her, det var mine forudsigelser til runde 19 af Superligaen. Har du nogle andre bud, så må du meget gerne skrive dem i kommentarfeltet. Og hvis du ikke subscriber til mig her på YouTube, så må du også meget gerne gøre det. Lige nu er jeg oppe på 5 abonnenter, så det er ret fedt. Snart 700 på TikTok, og jeg er også oppe på 7 følgere på Instagram. Okay. Jeg ser, om vi snart kan runde 10 på Instagram også. Men det var alt for den her video. Tak fordi du har set med. Vi ses.